Altså folkens, jeg har lige fået en pakke ind ad døren, eller to pakker ind ad døren. Prøv at se det her. Og hvis I ikke har en helt klar fornemmelse af, hvor store de her kasser er, så her står mit GoPro-kamera. Det der. Jeg kan godt få en fornemmelse af, at de er ret store. Så det jeg har gjort, det er at sætte kamera op og lys. Og ja, yeah, I kan vel godt gætte, hvad tid det er. Det er udpakningstid. Færdig, og vi skal bare lige have gjort det hele en gang til. Så lad os sige farvel til den gamle stol. Goddag til den nye. Farvel, gamle stol. Det var jo også en Rossi. Goddag, nye stol. Ej. Hva? Så blev de sgu samlet og stillet op. Og nu sidder vi, og jeg ryster på hænderne, fordi det var faktisk rigtig hårdt. Jeg var ved at græde mange gange undervejs. Men jeg lykkedes mig dog at holde tårerne inde. Og kun smadre små ting, som kunne samles igen. Needless to say, så er der noget af metalkonstruktionen i stolen, som ikke har det så godt længere. Men altså det er, hvad der sker, når en forhammer tilfældigt falder ned på den. Det har jo ikke noget med mig at gøre. Jeg vil bare gerne lige sige tusind tak til Phoenix Computer for at sende mig de her stole. Det er optur. Der er et link i beskrivelsen til, hvor I kan købe jeres stole inde hos dem, hvis I har lyst til det. Og ellers så ses vi bare næste gang. Kan I have det rigtig godt derude, folkens? Bye from the British.